Hvordan var det at komme herud igen? Altså, det var mærkeligt. Ja. 4 familier og deres børn, som vi har fulgt tæt i tidligere afsnit, mødes i dag på neonatalafdelingen. Sammen med sundhedsplejersken Anne Brødsgaard er de samlet for at udveksle erfaringer om deres for tidligt fødte børn. Jeg synes bare, jeg har haft så lille en baby i uendelig lang tid, uden at få noget respons. Altså, endelig var smilet der og øjenkontakten. Fordi han havde bare været sådan en, der krævede mad og en ren blæ og sådan lidt pleje og sådan, men det var ikke en, man havde ikke fået noget retur igen i den forstand. Det vil jeg også være enig med dig om. Ja. Det er sådan, man fik det bevidste smil og snakke nu her. Ja. Nu kan jeg bare sidde og snakke med dem op på puslebordet. Lige snart de bliver lagt derude, så begynder de at pludre. Hvad med Jonas? Snakker han også? Han elsker, at jeg tænker til ham. Han er blevet sådan lidt bevidst om, tror jeg, at man er der, eller man ikke er der. Så nogle gange, hvis man er inde i køkkenet og ligger inde i stuen, så kan komme sådan en lyd. Og hvis man ikke svarer, så bliver han ved for gange. Og hvis du ikke kommer, så skal han nok begynde at hyle. Hvor er det et klogt barn, du har? Ja. Og det er for klogt nogle gange, og tænker, kan du ikke ligge i sofaen som andre børn? Bare ligge sådan. Der er gået omkring 2 måneder siden børnene blev udskrevet fra neonatalafdelingen. Alle er enige om, at det var svært at få børnene hjem. Især at vende sig til deres spisetider var hårdt for forældrene. Men hold op, hvor var det sejt, der de første dage, da man kom hjem. Var det det? Jeg synes simpelthen, de der 3 timers, han var der bare hver 3. time, sharp. Og så om natten, det tog en hel time, inden han spiste. Det skulle jeg altså vende mig til, alt det der natteroderi. Så gik der 2 timer af, så var han klar igen. Ja. Det var simpelthen... Det var det, jeg kunne mærke i løbet af dagen. Jeg synes nogle gange, så er det faktisk kun 2 timer, man har fri, fordi så var de sultne igen. Du brugte en time på at give mad og sådan noget. Og så kunne 2 timer fri, og de forsvandt bare. Så var det bare klar igen. Så hvad laver de 2 timer? Hvad til at spise han hele tiden? Nej da, han har da ikke fået noget, siden vi kom. Hvor meget får han ad gangen nu? Han kan godt spise 100. Okay. Ja. Og hvor mange gange gør han det? Det er lidt forskelligt. Ja. Vi holder ikke tal på gangene, men han spiser bare, når han er sulten. Ja, og det er jo godt, ikke? For det er lige bestemt der. Ja. Slut med alle de der målinger om krydsår. Det giver meget op i, da jeg kom hjem. Ja. Også når de sov for meget. Ja. Han har altså ikke spist i 3 timer. Nej. Et af de emner, forældrene tænker meget på, er, hvordan deres for tidligt fødte børn vil klare sig i fremtiden. En del for tidligt fødte børn ender jo med at blive normalt, men mange får jo senskavanker. Det går helt til med den der lure i baghovedet, og selvom det ikke er afgørende, så ønsker man jo sit barn for at blive rask og på en måde klare sig. Det er jo fantastisk svært for os alle sammen at sige, hvordan vil lige bestemt jeres børn være i forhold til udviklingen. Og langt hen ad vejen, så udvikler de sig jo ganske almindeligt. Jeg må indrømme, jeg har den følelse, når jeg kigger på dem, så for mig der er de normale nok. Jeg har ikke lige andre at sammenligne med, hvad størrelse de har, men så tænker jeg, jamen den her størrelse skal de have. Bare de blev født til tiden, så kunne det godt være, at de ville have været små alligevel, eller ville mangle et eller andet, få lidt problemer de første par år. Der er mange, der tror stadigvæk, at for tidligt fødte børn, det er dem, der kommer til at sidde i rullestol og ikke kan noget. Og det ved vi jo også godt, at sådan er det ikke. Heldigvis for det. Det er jo de spørgsmål, vi bliver mødt med, eller fordommen. Og derfor kan man sige, at det kan godt være, at det måske ikke er så meget for at give os noget viden, men det er så meget for at klæde os på, måske til at klare omgivelserne, ikke? Fordi vi bliver mødt med de spørgsmål, ikke? Men man skal heller ikke gøre det til et problem resten af deres liv, at de er kommet til verden lidt for tidligt. For se dog på dem i dag, nogle lækre unger de er. Og de har jo udviklet sig, som man kunne forvente, og som de skal. Jeg bliver altså lige nødt til at prøve op. Ja. Jeg må hente Mille. Men tak fordi I kom. Jeg siger tak. Og så må I jo komme rigtig godt hjem. Tak. Og så ses vi lige pludselig igen. Det gør vi. Ja, forhåbentlig. Ja. Dette var sidste afsnit i serien Født for tidligt. Vi siger tak til forældrene, børnene og personalet på neonatalafdelingen på Hvidovre Hospital.